Presset er enormt på de to herrer her. Vinder man det her løb, jamen så har man sikret sit team en plads videre til kampen om pladsen i semifinalen. Det er Ilia Hassani, parkour-fænomenet mod Joachim Winter, der jo er på landsholdet i idrætsgymnastik. Altså to fuldstændig vanvittigt dygtige atleter. Ligesom kaster sig ud efter rebet. Prøv at se lynet her. Kaster sig i spidsen her med Ilia halsende efter sig. Ilia kan altså ikke op. Det her psykologiske pres, der ligger på dem nu. Den ene presser den anden. Ilia kan se Joachim foran sig over de svævende sten og kaster sig ud i klatreskoven. Vi er fuld gang med den ekstremt tætte dyst mellem Team Thai i hvide skjorter og Team Superheroes i rødt. Stillingen, den er 2-2. Det er det sidste afgørende løb, så alt er på spil. Joachim er en halv bane foran lige indtil nu. Ilia er en fejl, han laver det. Han er blevet i klatreskoven. Bliver det slutningen for Team Thai? Og han giver op. Det er slut. Han er ude. Nu skal Joachim bare over. Det der. Det er færdigt. Team Superheroes er videre. Sådan der. Imponerende. Sådan der. Jeg klarer med den. I var bagud 2-0. Ja, det er ikke mere. Og nu står I her med en fod i semifinalen. I har lige nogle satans dygtige færinger, I skal besejre, men nyd lige det her moment. Opdager du, at Ilia han vælger at hoppe i vandet bag dig? Jeg hørte, at han sådan gled. Kunne lige sådan kigge tilbage, da jeg røg rundt på et tidspunkt. Og så at han røg i, så tænkte jeg, okay, ro på. Sikke en indsats. Tillykke med det.